i om psykisk måde, fordi du kan jo ikke hjælpe mig. Det hedder aflastende ryglarm. Og det hedder det, fordi I kan se, nu ligger man ligesom lidt i en hængekøj. Hvad sker der ved det med maven? Eller, det gør jeg jo for at den her. Trækker han vejret, eller trækker han ikke vejret? Trækker ikke vejret. Den trækker ikke vejret? Ja, den trækker ikke vejret. Ja, hvad skal du så gøre nu? Det er ikke sikkert, at den der sidder på aftensstranden ved, hvor solrød kunne ligge. Nej, så er det godt, at jeg heller ikke ved. Solrød, et eller andet sted. Ja, det er vigtigt at få kendt den rigtige adresse, fordi jeg tror ikke noget, han kører ned til Solrød. Nej, men ja. Solrød er det. Det er virkelig godt. Det er forfra. Sådan der. Det er jeg har hørt kigget. Det skal trække. Det er alle sammen. Og den kan på den her. Ja, det kan vi gøre. Altså ellers... Ikke hurtigt, ikke hurtigt. Det er ikke det. Det vil jeg hurtigt. Ikke så meget. Som alle andre, så, ja, så prøver jeg så at vende om, ikke? Altså, hvad er sin hast, og hvor er hjælp? Men der sker ikke noget, så konstaterer alle nu, hvordan det er, ikke? Ja, og så kan vi så hjælpe til ja, nå ja, det gør jeg før, ja. Men jeg vil mere her og siger, hvor jeg er, hvad der er sket,